klokken er 7:36. Det er lige inden ungerne skal i skole. Det er lige inden de er på vej ud af døren. Og spørgsmålet er, om det her det er over grænsen. Vil det sige, at når du for eksempel kommer løbende ud langs sidelinjen, hvor du er tæt på publikum, så er der for eksempel nogen, der laver... Er du blevet kaldt sorte svin, for eksempel? Som for eksempel lige pludselig råber en af modspillerne, Bøsserøv! Hvad gør du så? Så det vil sige, når der for eksempel blev sagt, du ved, FC nummer 10, Michael Luder, blev der så råbt. Hvor man råber svin, for eksempel. Og det er stadigvæk fedt at være spiller, selvom der ikke bliver råbt bøsserøv efter modstanderen. Super fedt. Morten Rasen, altså... Det virker meget personligt, ikke? Præcis! Altså, stadig bøsserøv. Hvad med svin? Hvad med, altså... Hvad med abkat eller sorte svin?